Victor Fischer kan vende med bolden. Flad bold ind for 1-0 til FC København. Det er flot. Gedigt stykke arbejde. Dam med et øje på scoringstavlen. Han kan godt sparke fra den afstand der. Han burde også have gjort det. Får bolden i anden omgang. Dam med et øje. Er ustyrlig i det her opgør. 14 minutter spillet. Han allerede scoret 2 gange. Hustus, åh, hold flot, og hat-trick, Heidi Parken er dam, en døj, sikke, en haft, som han har taget hold på. Thomsen, der kommer ind og trykker centralt. Thomsen, en døje! En døje til 1-0! Fremragende mål hele vejen fra Bjelland Thomsen op til en døje! Fischer med hjørnesparken ligger rigtig fint. Og det er en hustet fra en døje! En døje, simpelthen dobbelt målscore! Ankersen ligger den tilbage i feltet, og så er det dobbelt døje med et flot! Mål, hvor vi ellers sidder og tænker, at det er en skidt aflevering, der bliver lagt ud til Peter Ankersen. Men med ham der, luskende rundt i baggården, så kan alt ske. For alvor udfoldelser, Fischer på tværs med den. Døj! Og så er der bare simpelthen et opskrift, man har set flere gange i den her sæson, at de her to er involverede. Mere luft under denne gang fra Fischer. Der er med Døj! For udligning, men jeg tror altså, at han laver et frispark. Inden, sådan som jeg ser det, i hvert fald bliver der fjernet en midtjyden, en reducering. Det er hjørnespark. Det er mod Damendøj. Han rammer Døj, hælder den her i kassen, og så 1-0 til FC København. Har faldt med et indlæg, har tid til at slå det ind mod en Døj, der tager bryststemning på. En Døj! Åh! Knatter den op i hjørnet, der er en Døj! Oh, ja. En Døj kommer ind på den rigtige side her. En Døj! Klasker den ind til 2-0! Det er bryststemning. Ankersen, et indlæg mere over mod Damen Døj. Og der er altså skarp! Damen Døj! Så fri må man ikke lade ham stå! Inden i banens midte her. Svær at tage med. Kommer nu godt ud af det, og så spiller han Damen Døj fuldstændig fri. Damen, en Døj, sat op af Rasmus Falk. Jeg tror, det var dødstødet, det her. Damen Døj, der har spillet en rigtig, rigtig fin kamp. Kommer nok engang ud og skud for Fischer. En Døj, og så er den nemlig i mål. Damen Døj med hovedet forbi Nikolaj Larsen. Så kan man altid diskutere, hvor meget fart der var det hovedstød, og han kan gøre noget ved det. Falk, det er gode ting, det der. Falk, Jonas Vind, spiller bredt til Bjørn Bengtsson, og så ligger den i netmaskerne lige præcis, som du efterlyste afleveringer på første berøringen, og det kan de slet ikke være med til her, Hobro. Ui, han mister fodfæstet der, Tverskov, friløber til Damen Døj, 1-0 til FC København på den her, det er katastrofalt. Katastrofalt fejl i OB's forsvar, det bliver straffet omgående, og stor jubel nede i den anden ende af arenaen. Damen Døj sparker naturligvis den der næstørt i gassen. Robert Pelle sparket fra Fischer. Jeg tror egentlig, det er Robert Skov, der rammer den, og så er det Damen Døj, som havde den store mulighed tidligere i halvlejen her, der får sparket den ind til 2-0. Det er meget godt af Damen Døj, der får svinget den der rundt. Og ind i nettet. Kyler den ned til højre for Jesper Hansen.
over for de tre midtstopper ellers. 18. sæsonscoring af Damien Døj. Jeg også tror dem, der kunne være værd at sigte efter på sin hjørnespark her. Fischer den ligger tæt på mål, og Døj er med til at skubbe den hele vejen indover. Han slår sig i situationen, hvor Alexa Døj. Ja, det kan gå ondt. Men alle, der holder ved FC København, kan glæde sig, for de er kommet på 2-0 imod FC Nordsjælland. Skov igen. Masser af plads til Damien Døj. Jeg skal love for, at Fischer ligger en god position ude i venstre side. Skov tager et løb, men der! 2-1! Damien Døj! Vi må nok sige, det er vigtigt, at han kom med på start. Først får det start på start, og så der er det altså til 2-1. Hvilken start vi har fået på det her derby. 11,5 minutter spillet. Ja, vi er jo nærmest forpustet allerede. Ja.